Champions League sidste spillerunde. Mange grupper er faldet på plads. En af dem, det er gruppen her med Manchester City og Celtic. Barcelona har vundet. City bliver toer. Så det er på plads. Så det bliver altså en gratis kamp for begge hold. Så det kan være lidt svært for os måske at finde et godt spil på den. Men alligevel så er der også mange gode muligheder, hvis man ellers lige får luret, hvordan de to trænere griber kampen an. Ja, altså man kan sige, at Manchester City er i et hårdt race i toppen af Premier League. Celtic er med flere kampe i hånden stukket langt, langt, langt afsted i den skotske Premier League. Så jeg tror, at Celtic vil komme med større passion og større engagement i den kamp her, hvor City givetvis vil spille med nogle af reserverne. Der vil sikkert komme mange fans fra Celtic også. De vil spille med alt, hvad de har. Jeg tror, begge hold scorer. Ja, jeg har også kigget på et målspil, selvom den der kryds 2 godt kunne lokke mig lidt, at Celtic du siger, med mere motivation, fordi de tror, uanset om de rører ud af Champions League eller ej, så er det stadig flot at få noget med hjem fra Manchester. Den holder jeg mig lidt fra. Jeg synes, jeg er lidt usikker på det, men jeg vil nok lige måske også holde mine penge lige indtil jeg er lidt klogere på startopstillingerne. Men jeg tror også, vi får mange mål, fordi hvis der bliver sparet nogle spillere, især defensivt hos Manchester City, så skal Celtic nok komme på tavlen. City skal nok også få scoret over 3,5 mål. Det bliver underholdende affære. Yes, ja, fuldstændig. Du mener, at de har rent faktisk har forsvarsspillere, der er dårligere end dem, de har nu. Så stikker det hele af 3-3 i den første kamp. Og jeg har simpelthen ikke fantasi til at forestille mig, at Celtic bare lægger sig ned. Og man skal lige regne med, at det er en kamp i Nord-England. De skal ikke køre så langt fra Glasgow for at komme derned og støtte op. Så der kommer sikkert den til 15.000 Celtic-fans, der får lavet lidt stemning. Jeg laver det bliver variation over temaet. Du skal helt op på over 3,5. Jeg kan godt nøjes med et Asian Handicap over 3 scoringer. Lidt forsigtig at udspille sig fra Per Marksen, men vi tror altså, at den her kamp, hvor der ikke er noget som helst på spil, godt kan blive en meget, meget underholdende affære.